Jeg var så fascineret af den branche, og så havde jeg jo så lavet en del blade, både for fanklubber og sådan. Jeg havde styr på at lave tryksager og havde nogle gode forbindelser til nogle offset-trykkerier, så jeg kunne få lavet. Så lavede jeg jo sådan nogle fanklubblade, og så havde jeg så fået en idé om, at jeg ville lave et lidt større blad, som var et fælles blad for en række klubber, sådan så man kunne lave midtersiderne, dem kunne man tage ud, og så var det den klubs program, og så var det ellers det samme program, de havde i Køge og i Kolding, men midtersiderne var det lokale. Det var ligesom koncepten i det. Og det projekt startede jeg op og havde en forretningsidé til det. Som 17-årig havde jeg lavet en koncept, og jeg vidste, at det der med annoncerne, det var meget vigtigt, så jeg havde fået lavet annoncebekræftelser, så når jeg tegnede en annonce, så skulle annoncøren skrive under på, at han havde bestilt den, så det ikke var bare en mundtlig aftale. Så jeg fik lavet nogle annoncebekræftelser, ordresedler, og så startede jeg det her projekt, men jeg lejede mig ind med mit kontor hos et musikbureau. Og da jeg startede det projekt op og var i gang med at tegne annoncer til det, så spurgte de, om jeg ikke ville tage på turné med The Who. Og så viste det sig jo, i løbet af 0,0, så var jeg jo på landevejen, og så valgte jeg at droppe mit eget firma og blive ansat i stedet for. Mit bladprojekt blev så nedlagt, inden det overhovedet havde set dagens lys. Det blev ikke udført, fordi jeg røg altså ind i en turnébus og sad lige pludselig på vej til Stockholm med The Who. Og tænkte, det her, det er sgu fedt, altså, at være ude på spillestederne og være rundt sammen med bandsene. Så jeg var ikke længe om at betænke mig, da de spurgte, om jeg ikke nok ville arbejde for dem.